Jeg hedder Kenneth. Jeg vil gerne prøve at fortælle jer en lille smule omkring valg af varmepumper, og specielt i forbindelse med uddelingen og hvor meget den larmer. Det vil altså ikke handle så meget om selve installation og teknik og effekt osv. Det er noget helt andet. Det handler om her, det er, hvordan man altså kan komme alvorligt i kniben, hvis man ikke får valgt den rigtige uddel og den rigtige produkt, sådan at man har så lidt støj som overhovedet muligt. Og jeg vil gerne sige med det samme, jeg har ikke fået rabatter fra nogen for at sige det her, jeg er ikke blevet lønnet af nogen, jeg bliver ikke sponsoreret af nogen som helst. Det her det er kun for, at I måske er heldige og ikke komme så galt afsted, som det har gået for os. For det der sker for os, det er, at jeg går selvfølgelig ind på Energistyrelsens hjemmeside på varmepumpelisten, og her finder jeg så den varmepumpe, som jeg kan se er godkendt af Energistyrelsen, hvor jeg kan få tilskud, når jeg har købt den. Et par tusind kroner er det cirka. Og jeg vælger en LG, for jeg har læst om den, at deres uddel, den larmer ikke ret meget, troede jeg. Da vi så fik den installeret af en meget sød installatør ude fra Egedal El, så viste det sig, at pumpen, den lille kompressor, der sidder derinde, den havde en meget højfrekvent lyd. Og hvis vi måler på den i dB, så måler den faktisk 65 dB, når den kører på fuld fart, og det gør den altså ikke lige nu. Men når den kører på fuld fart, og det er rigtig koldt, så måler den 65 dB, ligesom den der gør. Men selve pumpen har en meget højfrekvent lyd, og den kan høres meget langt væk. Vi bor jo i rækkehuse, og vi har naboerne meget tæt på. Derinde der har vi vores stue. Derinde kunne vi tydeligt høre pumpen, når den kørte. Og på første sal, der sover vi. Vi kunne ikke sove for pumpen, vi var nødt til at slukke den om natten. Vi reklamerede selvfølgelig over pumpen til Egedal El, og han var utrolig sød, ham ude fra Egedal El, og sagde, jeg kan godt se det, jeg kan endda høre den, når jeg holder herude på gaden, den larmer alt for meget. Så han henvendte sig til importøren, som er Kinan, og de står for LG Import og også for Mitsubishi. Men Kinan var ikke interesseret i at tage sig af den reklamation. De mente, at den var, som den skulle være. Så nu stod vi med aben, og også Egedal El. Men Egedal El var så venlig at sige, jeg kan godt se, at du har et problem. Jeg kan ikke gøre noget ved det, men jeg kan tilbyde at tage den tilbage, men du må så betale for selve arbejdet med hele installationen. Og det endte med. Så vi betalte for installationen omkring 15-16.000 kroner, og der er temmelig meget rørarbejde igennem vores hus for at komme ind med pumpen, så det er fair nok. Men vi skulle nu vælge en anden pumpe. Jeg ringede til forskellige producenter for at høre, om vi kunne komme ud og høre og lytte til pumpen et eller andet sted, hvor den kørte på fuld fart. Det viste sig at være meget vanskeligt. Jeg kunne hverken få Mitsubishi eller andre til det. Men da jeg så ringede til Gidex, som forhandler Toshiba, han var venlig, og vi kunne komme ud og lytte til en pumpe, der kørte for fuld drøn. Og vi kunne med det samme høre, at den havde slet ikke den samme højfrekvente lyd. Så det skulle vi jo sådan set bare have gjort med det samme, men jeg kunne ikke søge noget om det på nettet, jeg har ikke kunnet læse om det nogen steder. Så det er derfor, jeg laver videoen her, så I måske også kan få gavn af det. Så vi valgte så den her, og det er en stor pumpe fra Toshiba, det er den største af dem, den der hedder RAS 35. Og den er måske egentlig lidt overdimensioneret til huset, men det gør jo så, at den ikke skal knokle så hårdt for at lave varme inde i huset, og vi er yderst tilfredse med den. Og igen, jeg får ikke penge for at sige det her. Hvis man ser på det, som er fra Energistyrelsens hjemmeside, der er der noget, der hedder varmepumpeliste. Og på dem kan man se, hvilke der er godkendt, når man klikker de forskellige ting af, f.eks. luft til luft. Og her har jeg så valgt for eksempel en Toshiba, og den vi har valgt, det er så den her, der hedder RAS 35. Det man skal være opmærksom på, når man går igennem de her sådan, forskellige produkter, og man kan jo vælge mange forskellige produkter, så skal man være opmærksom på, at allernederst, når man udfolder den heroppe på plusset, så findes der sådan en lille energilabel, som man kan se her. Den energilabel har for det første jo og jeg går altså ikke ind i energi og hvad man sparer og ikke sparer, fordi det her er alle sammen meget dyre pumper, og dem der er mest energieffektive. Så kan man se her for eksempel på LG, den vi havde købt først, den havde et lydniveau på udedelen, som man kan se her på 65 dB. På Toshibaen, den vi har nu, har 63 dB i udedelen. Der er ikke ret meget forskel. Og når man lige står og lytter ved siden af, ja, så kan man kun høre forskellen, fordi den har en meget højfrekvent lyd, LG. Og det skal man være opmærksom på, når man vælger. Det jeg godt vil fortælle en lille smule om, det er, at der er jo nogle regler og nogle vedtægter omkring støjgrænser, og noget jeg heller ikke helt var opmærksom på, da vi valgte vores varmepumpe.
Det her, det er de støjgrænser, der er for varmepumper. Og hvis man ser her, hvor vi bor, for eksempel lavt tæt boligområde, parcelhus og rækkehus med videre, ja, så er der altså nogle dB, der skal overholdes. Og det er så målt, det er det, som en nabo kan stå og måle inden for sit skel. Og 45 dB i hverdagene mellem 7 og 18, skal altså hilse at sige, at 45 dB, det er ikke ret meget. Hvis en nabo kan stå og måle, at han i det tidsrum har over 45 dB fra sit skel og ind til dig, ja, så kan han faktisk kræve, at du får den fjernet eller får støjdæmpet den, og det er ganske vanskeligt at støjdæmpe den, men det kommer jeg ind på lidt senere. I de andre tidsrum her kan man se om natten, altså mellem 22 til 7, der må en varmepumpe kun give 35 dB. Og fra 45 til 35, der er en kæmpe forskel. Det opleves faktisk om det er en halvering af lydstyrken, hvis man går 10 dB ned. Så det er rigtig, rigtig let, og hvis man skal være opmærksom på det her, og hvordan kan man være det? Ja, det er svært, fordi når den først er installeret, hvad skal man så gøre? Det man kan gøre, det er, at man går ind på Energistyrelsens hjemmeside og finder den, der hedder støjberegner for varmepumper. Og det er den, I ser her. Man går altså, først så finder man den varmepumpe, man er interesseret i, så tager man sit uddels dB, og den taster man ind der. Derefter fortæller man, hvordan man klikker af, om ens pumpe er mod husmuren, eller den står på siden af en husmur, altså larmer ud af. Man fortæller også, om det er på et hårdt eller blødt grundlag, den står. Og man fortæller også, om man har støjskærmning på af nogen art. Når man har gjort det, så får man altså en indikation af, hvor meget rundt omkring den larmer, og det skal man så prøve at måle. Altså, hvor langt hen er der til skel? Vil ens nabo blive generet af det med den meterangivelse, der er? Fordi jo længere væk du kommer, jo mere falder dB også, som man kan se. Det er også så smart, at man faktisk, når man siger videre, man går videre i sin støjberegning, så kan man faktisk taste sit postnummer ind, sin vejnummer og så videre ind, og så kommer man hen til et kort her, hvor man så kan faktisk vise ens pumpe placeret på et kort. Jeg har endnu ikke fundet ud af, hvordan man drejer den, så den vender rigtigt. Det kan være, I er heldige, at det for jer fungerer. Men det giver i hvert fald en identifikation, en slags retningsvisning for, hvordan at pumpen kan stå, og hvor meget støj den giver fra sig. Så det er en rigtig, rigtig smart måde at prøve lige at beregne det på, inden man står med en meget dyr installation. Sådan en installation, som vi har her, har kostet os omkring 25.000 kroner. Så det er dyrt, både for pumpen og installationen. Det jeg godt vil reklamere lidt for, hvis man vil læse lidt mere omkring det her, det er den her lille redegørelse, der er lavet af et ingeniørfirma for Energistyrelsen. Man kan finde den på google den, og man søger under styr på støjen. Og heri står der rigtig, rigtig mange ting omkring det med støjmåling og hvad man kan gøre. Og jeg vil også sige, som jeg godt vil vise, der er nogle vældig fine idéer til på side 21, hvordan at man prøver at støjdæmpe, hvad man kan gøre, hvordan man kan lave forskellige støjskærme. Og det er vist ret fint og meget godt forklaret, hvordan man kan prøve at dække af. Jeg har endnu ikke dækket af, for jeg vil godt vise jer, hvad jeg har tænkt mig. Her er der nemlig nogle forslag om, hvordan man kan bruge for eksempel rågulvsbat, sådan et A-bat, et terrænbat, et hårdt bat, et rågulvsbat, som gør, at man får dæmpet lyden. Det behøver bare være et 50 mm, man sætter på. Hvis vi nu fokuserer lige herover på væggen herover, hvor vi har varmepumpen, så kan man se, at der er en anbefalet afstand, som der skal respekteres på grund af luftindtaget. Men hvis man gør det, at når man sætter den op, prøver lige at respektere, at man lægger 50 mm ekstra afstand på. Fordi det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil sætte sådan en rågulvsbat ned. Og jeg har også sådan en afskærmning, som man kan se derovre. Det er en, der bliver sat rundt omkring pumpen. Det gør det lidt pænere at kigge på. Men samtidig så kan jeg også få lyd isoleret op i låget, sådan at det vil dæmpe støjen yderligere. Jeg har lavet test med det, og det dæmper støjen en hel del. Selvom den her larmer så lidt den nu kan, så kan det kun blive bedre. Så jeg håber jer derude, der nu står over for sådan et valg med at skal vælge en varmepumpe, at det her kan være en lille hjælp til jer om at være meget påpasselig med at finde den rigtige, fordi det kan altså give jer problemer. Jeres nabo, hvis de synes, den larmer for meget, og de kan måle den larmer for meget, ja, så kan de faktisk kræve til sidst, at I piller den ud. Og det vil være en rigtig dyr investering at stå og skal være tamt. Kan I have en rigtig god dag. Hej.